Okay, so what is up, everybody on YouTube? Hvad så alle sammen derude? Det her er endnu en gang The Danish Potato.dk, og vi er tilbage i Farm Simulator 2017. Det er ved at være 2-3 uger siden sidst, jeg har spillet Farm Simulator her på kanalen. Så det er endnu en gang en stor ting, at jeg er i gang med at spille her. Det vil jeg bare lige sige til jer. Og jeg så håber selvfølgelig, at I alle sammen har en rigtig, rigtig god dag derude. Jeg har haft mega travlt her i løbet af sommerferien. Jeg håber selvfølgelig, at I alle sammen har haft en god sommerferie. Det vil jeg lige starte ud med at sige. Men jeg har haft utrolig travlt her i sommerferien med mit arbejde. Og med min anden YouTube-kanal, som hedder Tubus Gaming HD. I kan tjekke den ud, der er link nede i beskrivelsen. Det er min engelske kanal, og det er også min største YouTube-kanal. Og den har jeg haft rigtig, rigtig travlt med at få lavet videoer til hver evig eneste dag. Men nu ser det ud til, at jeg endelig får tid til at lave videoer til jer igen her, de danske brugere. Fordi det er vigtigt at holde The Danish Potato kørende her, den danske kartoffelfamilie, og det er selvfølgelig også. Og vi er også, jeg vil sige, vi er en rimelig stor kartoffelfamilie her. Vi er nemlig over 500 subscribers i det her, i den her familie her. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kalder det en familie, men jeg synes bare, at de kommentarer, jeg får, og de likes, jeg får, det gør, at vi simpelthen er i familie, og også alle dem, der ser mit materiale eller mine videoer derude, det gør lidt, at vi faktisk mødes hver dag, bare virtuelt, hvis man kan sige det sådan, og det synes jeg er super, super fedt. Så hvis I alle sammen synes derude, at det er fedt, at jeg endelig er tilbage med daglige videoer, så må I meget gerne give den her video et kæmpe like. Og måske begynder jeg at uploade 2 videoer om dagen. Jeg skal lige finde ud af, om jeg har tid til det, for jeg skal selvfølgelig snart i skole igen. I hvert fald så håber jeg, at jeg får tid til det. Det kunne være rigtig, rigtig fedt, hvis at vi endelig fik tid til at lave daglige videoer her på den danske kartoffelkanal. DanishPotato.dk. Det er helt sikkert noget, jeg ser frem til. Så jeg tænker lidt, at vi skal gå i gang med den her video, så vi kan komme videre i samtalen. Eller videre i spillet. Som I nok så på det lille thumbnail, eller det lille billede i starten af den her video, inden I klikkede på den, så var der selvfølgelig nogle nye mods, som jeg vil vise jer i den her video her. Og jeg skal lige sige, det er på PC det her. Der er flest af jer, der gerne vil se, når jeg spiller på PC, så det gør jeg selvfølgelig. Og hvis der er noget andet, I gerne vil have, jeg skal gøre, så siger jeg selvfølgelig bare til. Det kunne være rigtig, rigtig fedt. Så ja, det er sådan set det er sådan set det. Det ene ting, jeg vil vise jer, er den her Tatra Phoenix AR Truck her fra GTX. Det her, det er en lastbil, som er designet til til at bruge det her AR, eller det her ramme equipment, som ja, hvad kan man sige, det er ikke så nemt lige at forklare, men i hvert fald så kan den bruge de her for eksempel IT runner or something like that. Eller som noget som det. Så det tjekker vi lige ud. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal forklare det til jer, men i hvert fald, så er det noget, som vi kommer til at vise jer senere hen. Eller jeg kommer til at vise jer vi. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger vi. Vi er kun en her på den danske potato. Og så er den her MAN TGS 41680. 10x6, det betyder, at den har 10-hjulstræk. Den er fra Kyushu. Og den har en motorkraft på 680 hestekræfter. Og en tophastighed på 80 km i timen. Og den kan nemt transportere et bredt forskellige af rolling containers, altså container med hjul på, fra en location til en anden, altså fra et sted til et andet sted. Og vægten på det her læs her kan altså spredes ud på de her 5 aksler, der er. Altså der er 5 aksler med 2 hjul på, det er så 10 hjul. Så den har altså 10 hjulstræk, den her lastbil her, og det er... Det er rimelig ondt, vil jeg sige, at en lastbil har 10-hjulstræk, så den er allerede installeret her. Og den måde, I finder modsene på, er hernede i beta-sektionen på jeres computer, hvis I spiller på den. Det gør de fleste af jer nok. Og så går vi simpelthen bare ind, og vi tager den her, fordi det er den, jeg har flest penge i. Så tager vi bare deselect all. Det er så, at man kan faktisk putte alle sammen ind i spillet til at starte med, ellers så kan man vælge de mods. Man skal vælge dem, inden man kan gå ind i spillet. Så trykker man bare select all, så har vi simpelthen samlet alle sammen der, og så trykker vi start. Og så venter vi lige her, det tager måske 2 sekunder, så mens vi lige venter, så kan I lige give videoen et kæmpe like. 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 Fordi vi er klar til at gå ind i den nu. Grow to reset. Okay, reset. Yes sir.
Og så går vi simpelthen og ser, om vi kan finde noget. Åh, det kan vi ikke, fordi jeg har kun de her toge her. Men vi går op i Man Rigid Frame. Det er altså den her nye ting her, vi har fået. Nej, ikke den her, tror jeg ikke. Der er også en caterpillar her. Den har jeg ikke vist sig endnu, men den kommer jeg til at vise måske senere i dag. Jeg skal ind i trucks, faktisk. Jeg har faktisk mange trucks her i. Men det var den her, jeg ville vise jer sådan set. Så lad os prøve at tage en sort, Twin Radial, Twin Forestry, sort, spoiler, yes. Og så var der også en anden en, som jeg skulle vise jer, det var en Lizard, eller Tatra Phoenix. Var det en mod, den her? Nej, det er det da ikke. Det var den her. Nej. Hey. Har jeg ikke fået den med, eller hvad sker der? Den er her, tror jeg. Den er lige her, simpelthen. Sådan der. 665 hestekræfter. Wow. Vi tager også lige den her i sort. Rim color black. Interactive control. Lad os prøve at fyre op i svinet. Det må jeg ikke sige. Men lad os prøve at fyre op i maskinen her. Whoop. Så lige fyre op i den. Jeg skal placere den lige der. Så tager vi lige vores tetra her. Så kører vi lige den lidt længere ud, tænker jeg. Så lige starte op på svinet. Sådan der. Så starter vi bare der. Og man kan faktisk se akslen der i midten, når den kører. Wow, det er fedt. Det er sygt fedt. Men sådan her ser de altså ud, de her nye trucks, som I kan gå hen og downloade, hvis I har lyst til det. Det gør I simpelthen bare inde i beta-sektionen, inde i Farmsimulator 2017. Det er rimelig simpelt at gøre det, vil jeg sige. Det er sådan set bare, gå ind i beta-sektionen, download, restart game, og så har I altså de her nye lastbiler her. Og hvis du spørger mig, så er det super fede. Så jeg tænker lidt, at vi går i gang med lige at smide lidt skidt på dem. Så går vi ind i Tibor. Ja, der har vi nemlig den her, som er IT-runner. Ja, det lyder lidt mærkeligt, men IT-runner, det er det, den hedder. Så vi får lige se, om vi kan smide den op på et af ladene her. Det kan vi sgu ikke. Den her, den er ikke, den er ikke med pickup. Men det er denne her. Så lad os prøve at se, om vi ikke kan smide den op på denne her, simpelthen. Så vi kan få sat den på her. Natten. Så har vi det selvfølgelig sat på der. Lad os prøve at køre et tur i bæstet. Lad os prøve at køre en tur i bæstet her. Oh my goodness. Hold nu op. Hvor kører jeg bare skraldet? Eller rådden, eller hvad man kalder det. Skraldet, hvad fanden. Så det er sådan set det. Det er ikke så meget at sige om den her egentlig. Andet, den kører rimelig godt, og den også drejer på alle hjulene her. Så den drejer seriøst på alle hjulene. Oh my god. Men skal vi lige tjekke, om den egentlig er offroad kørende og vandtæt. Lad os prøve at køre ned i åen her. Jeg tror simpelthen ikke, den kan klare det. Nope. Det kunne den sgu ikke. Men jeg tror simpelthen, jeg afslutter den her episode lige her. Og husk nu at give den et kæmpe like, hvis I synes, det var fedt. Og hvis I synes, det er fedt, at jeg begynder at uploade hver evig eneste dag igen her på kanalen, det synes jeg simpelthen, I skal gøre. Giv videoen her et kæmpe like, og se om vi kan få 10 likes på den. Det kunne være rimelig vildt, mand.
Jeg uploader muligvis endnu en video senere i dag, så husk at stay tuned. Det kan I selvfølgelig gøre ved at subscribe, ligesom alle de andre 500 allerede har gjort. Så selvfølgelig subscribe til kanalen her, det vil være super fedt. Og så vil jeg bare sige, at vi ses selvfølgelig i næste episode, som muligvis kommer lidt senere i dag. Hej hej, tak fordi I så med. Farvel!